Så drenge og piger, jeg sad skulle lige og åd mit kylling her med riskager og så lidt bønner, en halv tomat og så videre. Der er en halv skefuld chilisauce i og en skefuld tomatsauce. Og så kom jeg sgu til at stå og tænke ude i køkkenet, at det ville da være meget lækkert at få fyret noget af kvarken i, bare for at gøre det lidt cremet. Så det gjorde jeg. Jeg fyrede simpelthen 2 gode skefulde kvark ned i skidtet og rørte det rundt. Og sammen med chilisaucen og lidt krydderier, så kan jeg kun sige, at det her det er satme ikke dårligt. Det er hverken tørt eller kedeligt eller noget som helst, og på samme tid så kan det være, at det for nogle mennesker er lidt nemmere at spise sine mellemmåltider, hvis det halve af det går ned i både middagsmad og aftensmad. Det bliver altså rigtig lækkert. Det bliver lækkert cremet, og chilismagen, chiliflavoren, den kommer mere frem. Og ja, så har man jo bare addet en fandens masse proteiner til sin mad. Så det er jo bare en bonus. Det er en win-win situation, ikke? Altså, nemmere at spise, smager bedre, flere proteiner. Og så har man sparet lidt af sine mellemmåltider væk, hvis man skulle have svært ved at kvæle sine kalorier i løbet af dagen. Så det var bare lige hurtigt et lille fif. Built to last forever, cooking one on one. Moin.